Jeg stod i dag seriøst og tænkte, kommer nogen. Men der kom jo en. Fantastisk. I can sign a day or not. I need a beer, come on, can ya? I need a dinner. Find something to buy. The opposite been doing stuff for my. Can you get love? Kala. Can I? In
Jeg ved ikke til jer, hvis der sidder nogen ude i chatten, så den stream, jeg lavede i går. Så vil I finde ud af, hvad der faktisk skete i går, da jeg kom lidt længere heroppe af. Jalapa! Vi tanker lige snart. Vi tanker bare med den her tank her. Bare inden vi kommer længere. Kalla. Kalla dag og nat. Jeg er mega mærke, jeg er besat. Kalla. Kalla. Kalla bare. For så er du den eneste for mig. Kærligheden kalder. Er de kommet i gang her? Hvad? Er de kommet i gang? Nej, jeg er på vej op. Nå, det var godt. Nu går jeg hjem. Ja. Og så ses vi, tror jeg. Ja, vi ses. Ja. Ses i aften. Halløj. Promotserverne. Det er en eventserver til Promots. Jamen, den åbner først kl. 9. Men fordi jeg ikke kan finde ud af det der teleport-lort, ikke også? Så kører jeg derop i stedet for. Men jeg, du skal vide, at jeg sidder live på YouTube lige nu, så det er bare sådan, så du ved. Jeg kommer til at streame hele konvojen i dag. Hvad? Det er parti. Ja, men vil du vide en ting? På YouTube, der kan jeg køre med normal MS, når jeg sidder og streamer. Ikke også? Men på Twitch, der er den pis høj. Når der er mange mennesker. Altså, på denne her side her, med scrubber til pace, ting, ikke? Ja. Wow. Klokken 8. Den var ikke op. Den var ikke op, da jeg kiggede. Vil du vide, hvem du kender? Du kan godt huske, at jeg fortalte om de der Chris Maximus og alle dem der i går, ikke også? Vil du vide, hvad de gjorde? De mente, at de ejede hele vejen, så de mente, at de skulle ligge og køre. De havde sådan nogle tunge ting med nogle asfaltlæggere. Mente, at de skulle ligge og fylde hele vejen med de der asfaltlæggere. Så de brugte begge vognbaner. Men så kunne ham der Chris Maximus. Jeg kender jo Chris og alt det der. Jeg kan godt nok ikke tysk, men så kunne jeg se på, om han sænkte farten. For jeg kunne komme ind foran.
Så stille og roligt, med 6 km i timen, så havde vi at krøbe sådan imellem vejbanerne. Nej, fordi de kører som det passer dem. Og hvad man ikke ved af på den video, jeg lagt op i går, ikke også? Jeg slår og hører musik, mens jeg kørte, I kunne bare ikke gøre det. Jeg ved godt, man ikke må på YouTube. Jeg glæder mig til at se, hvor mange der kommer ind på min YouTube-kanal, da jeg kigger med. Så du skal prøve at køre deroppe i stedet for, det er sjovere. Hold kæft, nogle lorteveje, man kommer ud og køre på. Hva? Ja. Det kan du også lige tjekke, om serveren overhovedet er oppe. Ja, men pas på, man kan gå hurtigt, for det fandt jeg ud af! Fordi det er grusvej. Ja, sne, is og grus og... Ej. Ja, god fornøjelse. Er du lige vågnet? Jeg lavede lige en lynhurtig video på YouTube, og så gik jeg ind. Ja, jeg vil gerne snakke med dig, det ved du jo. Hvad er det? Jeg er op til der, hvor at vi lå og kørte, hvor det var, jeg lå bag dem der, og bare snøvlede. Ja. Der er jeg op nu. Men vil du høre, hvad der bliver det værste? Ja, men vil du høre, hvad det værste er? Det er nede igennem England, fordi du ved, hvor kedelig England er at ligge og køre i. Ja, det skal vi. Vi skal hele vejen op på det nordlige Skotland. Hele vejen ned igennem England. Der skal jeg have et land, der skal bare holde mig vågen. Fordi ellers så falder jeg sgu da i søvn. Ja, men det skal bare overstås. Nej, det mener de ikke. Nej, der ligger en, der kører med en tog heroppe på de her isglatte veje. Ja, jeg ligger over i dem. Det var en Mercedes, der lå og tøffede herudad på is. Jeg tager Volvo. Firma Volvo. Hold kæft, mand. Oh my god, guys, come on. A stupid idea this is. De valgte at tage et tog, ikke også? Køre ud på de her isglatte veje, ikke også? Så det skal være klart, at de ikke kan komme op nogen steder. Så der var jeg lige talt mit lidt lort engelsk endgame.
Ja, kørte du ikke på Promos i går? Ja, men hvis du ikke har været en... Jeg har slået Chuck's fra den her. Ja. Ja, og det gider jeg bare ikke i dag, mand. Men jeg kører tom. Dejligt. Jeg synes også, det er bare den dummeste idé at vælge at tøffe op med et tog på de her veje. Så tænker man ikke så ikke ordentligt om. Ja. Passer med jer op deroppe om 10 minutter, så passer med, at vi skal til at gøre klar inden på den anden server. Op, der var klat. Jeg fandt et sted, hvor der var lidt klat. Ja. Jeg kommer kørende med 110, og så lige pludselig klasker ind i et isklat område. Ikke så smart. Kan du? Ja, jeg skal også ind og tanke på et tidspunkt i min Volvo her. Ja, men du skal tænke på, hvorfor det er godt, du måske lå dig ind det før, ikke også? Du skal altså ud og køre 500 km, før du er oppe ved stedet. Der er ikke nogen garage der. Ja, det er det. Fordi der er ikke nogen, der er ikke nogen garage heroppe. Men jeg kan ikke finde ud af det der teleport lort. Nej, multiplayer. Nå. Kun gamers, eller alle dem. Der er range. Der er højt range. Hvordan, ved du hvordan man gør det i multiplayer? Eller i single player? Ja. Så det siger helt ned til jorden, tryk 0 igen. Ja. Det er lidt ærgerligt. Ah, der var ikke, der tog bilen ikke fat. Fuck. Ja. Jeg lå lige kørte, ikke også? Så lige pludselig kommer der et sted, hvor det er is, ikke også? Altså noget is, sne. Og så skulle jeg bremse imens. Det er Bolovik op i det allernordligste Island. Hvis du kigger, du ved den der gren, der går ud lige ved Reykjavik. Hvis du kører op mod nord for Reykjavik, ikke også? Bare i byen. Der står ikke hvor.
Ja, bare blive. Ah, shit, der er klat. Men det er meget sjovt at køre herop. Hvad? Ej, du kommer til at fedte rundt. Ja, jeg er ved at være hoppe af. Tag nu fat for helvede. Ja, jeg ved, jeg er ved at fedte rundt med den her lastbil. Jeg gør dig opmærksom på, når du kommer heroppe af. Eller, no, nej, du er ikke inde på den originale server. Er du? Nå. Ja, ja, der ligger et par stykker heroppe af. Der ligger mange heroppe af. Ja. Lige nu ligger der 9 omkring mig. Det er mere, hvad der plejer. Jeg overvejer at holde i den by, jeg er i nu, og så vente. Og så køre derop, og så se alle menneskerne, når man kommer derop. Jeg holder i en Isafjord i et land. Jo, det er det. Bakker den altså lige ind her. Hvad? Hej, jeg vil bare sige hej og godmorgen. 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 Hvad er der byder? Ja. Du ved lige inden tankstationen. Nå, der, ja, jeg skal faktisk lige op og tanke. Du kommer op i en rundkørsel derop. Og så ligger der en masse firmaer inde ved siden. Okay. Der holder jeg inde. Det griner nok, at vi kører med wombat. Ja, wombat. Er der inde i venstre? Ja, event team måske? Ja, Viva Trucking. Oh. Som det plejer. Hvem ellers? Ja, hvem ellers? Fordi vi er sikkert ikke 20 gange bedre. Nej. Jeg ved ikke, om vi er bedre end Viva. Det kan du faktisk svare på, om vi er bedre end Viva. Du har været i Viva. Tror du, vores eventteam er bedre end Viva? Det ved jeg ikke. Åh, må jeg tælle dig en ting? Hvad? Wombat har delt sin stream op i 2. Nå, hvad er det? Hvad? Hvorfor? Det ved jeg ikke. Jeg tror noget med, at man ikke kan streame for længe på... til det glatte stykke, kan jeg godt mærke på min trailer i hvert fald. Den kørte bare lige til siden. Nå ja, hun er bare lige på. Jeg har lige mødt en anden. Ah, ringer. Nu lader jeg spille, det er meget fed. Det er bare min trailer, den kører bare fra side til side. Er der en tank? Nej, det er ikke. Det er bare en rastplads. Jeg regner med, at jeg skal sidde og se Wombats live imens. Ja, det er 12 timer. Kan du godt? Ej, er det ikke længere? Nej, det er det ikke. Ej, er det fandme snilt, mand. Det er kun 12 timer. En gang imellem. Hvad? Du havde hentet sodavand en gang imellem. Nu når vi snakker om sodavand. Jeg har sådan en tom dåse fra i går. Jeg har også en masse tomme dåser fra i går. Ja.
Preps. Ja, det gør der. Først helt op i Isefjord, der gør det. Det er der heller ikke. Det er der heller ikke. Måske vil det hjælpe at sætte commands op. Jeg glæder mig som et lille barn. Ja, ja, det skal nok blive spændende. Glæder dig til du kommer op omkring isstykket, det er sjovt. Ja, ja, men hvor der ligger is og sne på samme tid. Kan lære det. Er du ved at koge over kanten? Ja, en lille smule. En lille smule meget. Ja, der er min noget, der hedder is eller andet. Det ved jeg ikke. Det kan lige tjekke.
jeg holder i hvert fald op. Det er Irak, vi skal til. Ja. Det kan jeg ikke huske. Et eller andet sted. Hvad? Gider du det? Det er den ikke. Ja. Det står der i hvert fald på ITS 2C. Hvor kan du se det? Og serveren er oppe. Ja. Jeg vil høre en anden sang. Jeg skal have musik, mens jeg kører. Skider på. Jeg skider på det, jeg skal fandme musik, mens jeg kører. Ja, det er flere kører. Ja, det er fandme trist og lang. Jeg har nummer 0. Har nummer 0? Jeg har nummer 0. Så er den for mig? Hvad nummer har jeg? Kom, please, ikke sige, jeg har et eller andet lortnummer. Piss! Jeg holder herovre. Vi
skal lige en tak længere. Hvad? Ja, det måske være en meget god idé. Og jeg glemmer, at jeg ikke kan trykke pedalen ned, når det er, jeg skal starte motoren. Men jeg tror, det er bedst, at vi kører over tanker nu, og så kører vi op og mødes. Der er 15 km deroppe. Bare op i byen. Ah, fuck. Jeg er trådet på den forkerte speeder. Du skal ikke være irriterende lige nu, jeg vil have løbet tørt i en botnakke. Det skal du da ikke. Prøv at passe på. Skid på det. Victor. Gør sådan her. Så er du rundt. Jeg sidder der ikke fast. Ja, det var det jeg sagde til dig. Bare drej. Ah, fuck. Ja, det. Jeg holder bare et eller andet sted, så må jeg blive rykket, hvis der er. Eller blive kigget, så må jeg bare gøre igen. Ikke for tæt på min røv. Jeg bliver bare nødt til at finde et eller andet sted, hvor jeg kan holde. Jeg prøver at køre derop. Ej, der skal vi nok ikke holde. Jeg kører herind og holder. Ej, jeg kører bare herind og holder. Det er Viva Trucking. Ja, det er. Ja, okay. Nå, kom du lige der, din lille Alex Gaming. Nej, eller jo, det gør du faktisk. Ja, der er nok. Du er inde i et firma. Nu skal han ikke fucking bakke derind, hvor jeg skal bakke ind. Jeg bakker bare ind, jeg er sgu ligeglad. Ja. Hahaha.
Jeg skruer bare lidt. Jeg skruer. Er hvad? Jeg har lige skiftet navn. Ja, så er det samarbejde. Jeg spørger ham bare. Jeg spørger ham bare. Bare med nysgerrig skyd. Ja, det er. Jeg hader alle jer. Er vi enige? Er vi enige? Jeg griner, hvis han sidder fast. Ja, han sidder fast, han sidder fast. Ej, det gør jeg. Hvem? Han er bare Wombat Trucker. Ja, på YouTube. Jeg har fundet ud af, hvor han... Jeg har jo ikke engang at spørge ham mere. Ham der holder ved siden af os. Han er fra Azerbaijan. Jeg kom lige til at stalke hans mobil. Ja, den er syg! Ja, sgu da! Jeg tror vi tog og sejler. Men så er der ikke noget jeg ikke forstår. Der står vi har stop i Torshavn. Ja, hvordan fanden skal vi så sejle de retierne? For der står på der står inde på ETS2C, vi har stop i Torshavn. Ja. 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 Hvis der er noget, jeg det tror jeg her ikke. Der er noget, jeg ikke forstår her. Ved du, hvad det er? Det er
den her server her, ikke også? Jeg er inde på lige nu. Også. Enten af den Discord server. Der har de lavet sådan, at... Åh, det er her, vi gør det. Der. Sådan. Der står der, at... jeg har på nemlig en af de her to firmaer, jeg samarbejder med, ikke også? Ikke også? De laver også, de laver samarbejde med Concept Group. Ja, det er sjovt. Nej. Lige meget hvilke firma jeg kommer ind i, så laver de samarbejde. Og jeg tænker bare. Pandas Discord til det. Jeg har fundet den. Jeg har den. Ved du? Hvad er det? Hvor er han? Har du fundet ud af, hvor wombat holder? Ja. Så er der lige et sted, lige hvor du kan dreje ind, der holder han. Ja. Hvis han pakker ind i mig nu, bliver jeg sur.
Kan vi ikke? Han holder længere ned ad vejen. Jamen, der står det her, det mødespunkt. Ja, og du har kodet koden ind, eller hvad? Jeg har prøvet. Den er ikke rigtig. Nej, fordi vi skal helt ned til på sat og alt sådan noget. Du har ikke... Ja, det her ord. Ja, på sat. Passer ikke med over 1800 eller andet? Wow. Hvor holder på hvad? Er det ikke, nej, hvor, hvad er for kort, for at sige hurtigt, hvis det er hvor var han? Han holder, hvis du kigger ved det der firma, der ligger ved siden af os, det der hedder Samkau. Hvis du går lige flyve lidt længere ned, så kan du se et tog, der holder ned. Han holder en politibil. Holder han i en politibil? Ja. Må han køre politibil? Han er gamer også. Og det er jeg. Jeg kan godt lide ham, der holder ved siden af os. Han kæmper stadig med at bakke det lort på plads. Ja, han var stadig i gang, da jeg vendte tilbage. Jeg skal ind, der er gode sange på Travis MPM lige nu.
Skal jeg gøre først? Du kan ikke køre den vej, Victor. Nej, de holder der. Ja, men man skal den anden vej ud. Ja, men du kan jo ikke. Du kan jo se, de holder der. Skal vi se, hvad der er med? Er du hurtig ude med mig? Bare kom. Ja, ja, bare kom. Åh, det er en god sang, jeg hører. Så over din fod. Hvem er det? Else. Gør der. Bare lidt fast. Nej, det er så rigtig meget fast. Ah, fuck dem, jeg kunne ikke komme. Du er populær nu. Ja, nummer 0. Hvad?
Du kører for langt igen. Ja. Du må ikke holde ved siden af den der, så bliver du flyttet. Det er hvad jeg holder hernede. Lige ved siden af tankstationen. Hold kæft, det lyder helst til den musik her. Må jeg godt køre ind bag dig? Wombat er på tab. Ja, han er så. Han er nummer E41. E41. Han er over med tab med mig i hvert fald. Nej, E41. Han er cirka 500 meter væk fra mig. Jeg har ham her. Jeg overvejer at gå live på Twitch i stedet for det her, det får jeg ikke en skid ud af. Men så ved jeg, at jeg bare kommer til at lægge af helvedes til. Vi har masser af tid. Jeg tror faktisk, han kommer hen til os. Tror du? Jeg tror, han bevæger sig i hvert fald op ad en ude og det er ham, der kommer nu. Han kommer nu. Han er ikke dobbelt på. Nej. Men han kører i sin faste sølvkrog bil. Ja. Ikke bak.
Skal du sidde og se Wombats live?